Det er fedt at bo på dagen og gøre bekendt med, fordi jeg ligesom får lov til at bo sammen med mine veninder, og vi deler jo ligesom samme interesse og har samme mål for, hvad vi gerne vil i fremtiden. Jeg hedder Anna Pallesen, og jeg har snart boet på Dana Cup Academy i et 1,5 år. Jeg har lige startet i 1. G på Hjørring Gymnasium, så min fritid bliver meget brugt på sådan enten lektier, eller så slapper jeg af og går ind til mine veninder, som bor her ved siden af dem. Det er ret fedt, de er så tæt på nu. Det er fedt at gå på Hjørring Gymnasium, fordi det blandt andet også ligger så tæt på, at jeg kun skal gå i 10 minutter for at komme i skole hver dag. Lige da jeg flyttede hjemmefra, der kunne jeg godt mærke, at der var det sådan lige lidt. Sådan, de første par uger, der var jeg sådan lidt, okay, det er sådan lidt. Der var mange ting, der sådan kom, og sådan, lige pludselig skulle ordne vasketøj og sådan, selv sørge for nogle ting, som jeg ikke var vant til at sørge for. Men jeg synes hurtigt, jeg fandt ud af det, og så synes jeg faktisk, det blev meget nemt. Og nu har jeg faktisk fedt med ligesom at være sådan, lidt mere selvstændig og sådan, få lov til lidt mere at bestemme, hvornår det er sådan, gør dit og det. Da jeg startede her på Dana Cup Academy, der kom jeg ligesom sådan hen til et sted, hvor der var meget mere konkurrence, og jeg startede ligesom ude på bænken, og det kunne jeg godt mærke, det var lidt irriterende, og jeg fik ligesom kun en halvleg per kamp og sådan noget. Og så begyndte jeg ligesom selv at indse, at jeg måske selv skulle prøve at træne. Og så begyndte jeg sådan ligesom at selvtræne og få individuelt over i Goal Station, som ligger sådan, 2 minutter på gåben væk herfra. Og så begyndte jeg ligesom at starte inde på U16 og få fuld tid og sådan noget. Og så begyndte jeg at træne op med U19 og få lidt spilleminutter der, og så fik jeg faktisk sådan starterdebut på U19. Og så begyndte jeg at spille fuld tid til sidst med U19. Og så i sommerferien, der blev jeg ringet op af den daværende U16-landsholdstræner, men nu U17-landsholdstræner, Claus Struk. Og han fortalte mig ligesom, at han gerne ville have mig med til den her Nordic-turnering, som var oppe i Finland, hvor vi skulle møde de helt store nationer som Holland. Og det blev jeg sygt glad for. Og så sidenhen der har jeg så godt nok fået debut for både U16 og U17, og jeg er begyndt at starte inde et par gange og få sådan okay meget spilletid, og så har vi mødt sådan nogle kæmpe nationer som Tyskland og Spanien. Min drøm det er jo nok en dag at komme op på kvindeligaen og ligesom få lov til at blive en profil der, og så måske en dag komme til udlandet, sådan England eller sådan noget. Og så drømmer jeg nok også om at komme på A-landsholdet.